Nitrogens kredsløb. Nitrogens kredsløb fungerer på den måde, at f.eks. hvis et dyr eller en plante dør, bliver det omdannet og nedbrudt af mikroorganismer. Derefter, når det er blevet nedbrudt af de her mikroorganismer, kører det derfor videre og dannes til ammonium. Men der er allerede bakterier i jorden, og de her bakterier bruger så ammonium til at skaffe sig energi. Det kører derfor videre til nitrit og videre til nitrat. Og det her udnytter planterne så. Hvis vi så tager udgangspunkt i nitrogen, så er det, at planterne udnytter nitrogen, som er oftest og rigtig meget af i atmosfæren, på deres jordknolde, som de lever på. Den er så over jorden, over overfladen, så de opfanger det fra luften af. På den måde vokser de. Nogle planter har dog også brug for nitrogen, som er i jorden. Derfor sprøjter man med NPK-gødning.